Jeg har taget et smut forbi Monkey Glasses, der sælger vildt seje solbriller og læsebriller. Deres flotte flagship store ligger på Nørrebro. Alle deres briller er lavet af plantebaserede materialer og af genbrugsmaterialer. Der er faktisk også en hel kollektion af brillerne, der er lavet af gamle plastikflasker, som bare er omsmeltet. Sygt! Mens jeg var der fik jeg en gratis synsprøve. Den tog kun 7 minutter, og jeg fandt ud af, at jeg rent faktisk har en bygningsfejl, så jeg fik lov til at prøve de her mega seje briller, så jeg kunne se, hvordan mit syn var med og uden briller på. Vi blev enige om, at jeg godt kunne vente lidt med briller, så vi gik i gang med at lede efter vanvittigt seje solbriller til mig. Konceptet er således, at der er over 400 forskellige styles. De kommer i 4-12 farver og i flere størrelser. Desuden så kan du så vælge mellem 14 forskellige farvede glas. Helt seriøst, hvor sindssygt. Jeg endte med at gå med den model, der hedder Daniel, som kommer lige her. Og den kommer så i 8 forskellige farver med 4 forskellige glas. Så det var altså, for tog det mig lang tid at vælge. Jeg endte med at gå med den her kombi, og den er jeg bare brandforelsket i. Men før at jeg får brillerne med hjem, så skal de jo lige rettes til. Altså, det er godt nok luksus. Så hen og lige blive varmet op, og så blive bukket til bag ørerne, så de sidder helt perfekt. Og nu er der styr på det. Og prøv så lige at se det her brilleetui, som er lavet af genbrugspap. Det er helt sammenklappeligt. Er det ikke lidt sejt? Prøv at høre her. Alle priserne er så fair, både på stel og på glas. Der er eminent service, og så er det bare skidehamrende flotte designs. Jeg er glad.